Nu har I muligvis fået et spørgsmål om, at jeg optager. Men jeg skifter lige skærm en gang, fordi jeg har selvfølgelig gjort noget klar til jer. Godt. Er der flere, der ikke har slået lyden fra, så gør gerne dette. Hjertelig velkommen. Jeg har glædet mig rigtig meget til at fortælle jer lidt af hvert. I ved, at det her det drejer sig om et live-webinar, der hedder Fra træt, trist og modløs til glæde og overskud. Jeg kommer ind forbi særligt omkring, hvad et usynligt traume er, men også om, hvorfor vi kan komme til at føle os meget belastet og være i mistrivsel. Det kan der nemlig være rigtig mange grunde til, og det kommer vi tættere ind på. Så rigtig hjertelig velkommen til det her live-webinar. Nu skal jeg lige finde ud af, hvordan jeg skifter. Der. Som sagt, velkommen til. Jeg er glad for, at I vil se med, og det er skønt, at så mange har lyst til at være med. Mit navn det er Dorte Toft, og jeg bor sammen med min bedre halvdel, der hedder Morten, og vi bor i en lille by, der hedder Stubæk, tæt ved Aabenraa. Og min mission det er at hjælpe en masse mennesker, der oplever stress og mistrivsel, og måske særligt banker mit hjerte for dem, der oplever det, som har rødder i et usynligt traume, men som faktisk ikke ved det. Jeg glæder mig meget til at dele, hvordan du kan komme fra at være træt, trist og modløs, til en hverdag med glæde, overskud og ro. Lidt praktisk info. For at få mest muligt ud af det her live-webinar, så gør det, der passer dig bedst. Det, der giver dig mest ro. Og det kunne være, jeg tænker, I alle sidder et sted, hvor I har lyst til at sidde og lyst til at være. Sæt din mobil på lydløs, hvis du har den liggende ved siden af. Og skulle du falde ud af den her præsentation, så kan du bare hoppe på igen. Jeg har planlagt, at der er spørgsmål til sidst. Så find eventuelt papir og blyant frem, så du kan notere dine spørgsmål op undervejs. Fordi der kommer en masse viden, og det kan være, der dukker nogle spørgsmål op. Godt. I det her webinar, der vil du høre meget mere om min historie. Du vil høre om, hvad et usynligt traume egentlig er. Du vil høre om grunden til, at usynlige traumer de opstår. Du vil høre om min håndteringsmodel, hvordan du kan slippe din stress og mistrivsel for altid. Du vil høre om 4 vigtige områder, som samlet bidrager til igen at kunne mærke glæde, indre ro og overskud. Og som sagt, til sidst har jeg planlagt, at der er plads til en Q&A. Godt. Til jer, der bliver hængende, der har jeg en lille gratis gave til sidst. Så hæng endelig på. Men kære dig, du er det helt rigtige sted, hvis du føler dig træt, trist eller udmattet hver eneste dag. Du er også det rigtige sted, hvis du om 10 år ikke ønsker at se tilbage på et liv og fortryde, at du gjorde noget, og derved har spildt en masse gode år af dit liv. Eller hvis du ønsker at føle, at du lever hver dag, i stedet for at overleve hver dag. For det er nemlig en tilstand, vi godt kan komme til at befinde os i. Du er også det rigtige sted, hvis du drømmer om at leve et liv med glæde, nærvær og overskud. Altså et liv med langt højere livskvalitet, end du måske har nu. Også hvis du ønsker at opnå mere ro, sove godt om natten. Og hvis du ønsker at leve et mere selvkærligt liv. Fordi jeg oplever faktisk ret mange af mine klienter, de lever ikke et særligt selvkærligt liv, tvært imod. Og du er også det rigtige sted, hvis du er villig til at gøre noget andet, end det du plejer. Fordi det er bare det, der skal til. Så tiden i dag, der vil jeg rigtig gerne dele min model med jer. Hvordan man kan opnå mere livsglæde og en øget livskvalitet. Jeg vil dele min historie frem til det fantastiske liv, jeg har i dag. Fordi alt for mange nøjes med et liv, hvor de føler sig trætte, triste, udmattede. Og de oplever at sidde fast i en tilstand i livet, hvor de har svært ved at finde ud igen.
Rigtig mange, de bliver ramt af stress, frygt, tristhed, eller de udvikler kroniske sygdomme. Og jeg har selv været der, og jeg har også fundet vejen ud, så jeg vil dele med jer, hvad jeg har lært på min rejse, blandt andet med det vigtigste fra nogle af de uddannelser, som jeg har taget, efter jeg selv har været turen igennem. Der kommer lige lidt tør viden og tal, og det har jeg bare for at fortælle, det her, det er langt større end man næsten kan tro. I har sikkert fulgt med i medierne her på det seneste, hvor man taler rigtig meget og begynder at måle på, hvor meget stress det koster. Stress koster 16,4 milliarder, og omsat i fuldtidsstillinger, der svarer det til, at 37.000 fuldtidsansatte er ramt af stress lige i dag. Det er rigtig mange. Hver fjerde medarbejder føler sig meget stresset eller udbrændt, så det er hver fjerde af os. Hver femte leder føler sig meget stresset. Det er hver femte leder. Det er rigtig mange. Hver tredje ung føler sig meget stresset, har angst eller depression. Det tror jeg heller ikke er gået nogen næsen forbi. Hver femte af os rammes på et tidspunkt i livet af en depression. Det tænker jeg, der er mange, der ikke aner. Hver tredje af os rammes af stress på et tidspunkt i livet. Der var jeg lidt for hurtig. Ubehandlet stress udløser over 50% af alle angst- og depressionslidelser. WHO anslog, at stressrelaterede sygdomme udgjorde 70% af alle sygdomme i år 2020. Og så bliver jeg bare nødt til at understrege, langvarig stress kan udvikle sig til angst, depression, kroniske kognitive udfordringer, det vil sige at tænke. Det kan forværre andre sygdomme, og det kan føre til hjertekarsygdomme og i værste tilfælde død. Det her det er ikke for at forskrække jer, det er bare for at understrege, det her det er nogle krassager. Jeg har også lige taget nogle myter og nogle misforståelser med. Vi hører ofte, at det er jo helt almindeligt at være stresset. Ja, men det er bestemt ikke særlig sundt. Eller at stress er for de svage, man kan bare tage sig sammen. Så var der nok ikke så mange, der blev syge af det. Livet det er bare generelt blevet hårdt, og det er blevet normalt at knokle. Den vil jeg gerne udfordre. Vi tror, vi lige kan løse problemet med at holde en forlænget ferie, gå ned i tid i en periode, lige hænge i lidt længere, lige indtil travlheden er overstået, eller skal vi meditere, læse en selvhjælpsbog, se webinar, tage en uddannelse mere, besøge en klog kone, jeg kan tilføje flere, gå til massage, få løsnet ryggen hos en kiropraktor, så går det hele nok væk. Du skal bare tænke på noget andet, eller holde op med at tænke, så går det væk. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der sidder derude, der har fået det tip på et tidspunkt. Og der kan både være noget sandt i det, og så er der også noget, som jeg gerne vil uddybe senere hen. Jeg har engang prøvet det hele. Jeg har prøvet alle quick fixes, der findes, fordi når man er bærer af et usynligt traume, så har man lidt i lang tid. Man har følt sig belastet i rigtig lang tid i starten, fordi man ikke ved det. Men som årene går, så bliver belastningen større og større. Man får det dårligere og dårligere. Så jeg ved, at løsningen er en anden, og det vil jeg gerne dele med dig i den her præsentation. Min historie. Jeg er vokset op i en kernefamilie i en lille by uden for Aabenraa, der hedder Stubæk. Min far, han var skolelærer på den lokale skole, og min mor, hun var kontorassistent. Jeg havde også en storesøster, som var 4 år ældre. Det har jeg stadigvæk. Jeg har haft en god barndom med mor og far og hus. Vi havde have og venner, og der var fritidsinteresser og så videre. Det var sådan en typisk mellemklassefamilie. Det var ikke fordi, vi havde uanede økonomiske midler, men som børn, der manglede vi aldrig noget. Jeg er ikke særlig gammel, da min far han bliver kritisk syg, og han går faktisk bort cirka et halvt år før min konfirmation.
Men jeg havde heldigvis rigtig mange venner og et godt netværk, som kunne gribe mig. Jeg klarer mig rigtig godt i skolen, glider forholdsvis nemt igennem mine uddannelser og finder en elevplads som lægesekretær. Jeg bliver uddannet lægesekretær for godt job, avancerer stille og roligt. Jeg finder en dejlig mand og bliver gift og også senere skilt. Men vi var måske for forskellige. Jeg uddanner mig, og jeg avancerer løbende inden for sundhedsvæsen, og jeg efteruddanner mig også hele tiden. Der er en eller anden trang til, at der er noget, jeg ikke ved. Der er noget, jeg mangler. Så der tilkommer løbende mere, og jeg avancerer faktisk og ender med at sidde i HR-afdelingen i en ledelsesfunktion, og også sidde ude i et, som centerchefernes højre hånd, ude i et kredsløbscenter ved Sygehus Sønderjylland. Så i dag der har jeg faktisk et hav af uddannelser, viden og erfaring fra alle mulige stillinger, som jeg kan bruge. Igennem mit liv, som sagt, så har jeg hele tiden stukket næsen lidt frem. Måske kan I se på billedet også. Jeg kan rigtig godt lide at synge, og har i mange år været sangerinde i et danseband og været ude og underholde. Jeg har som sagt 2 skønne børn og et dejligt hjem og god økonomi, og jeg tror mange de vil se på mig som værende en succes og have succes i livet. Spørger du andre, så vil de sikkert beskrive mig som hende, der altid er smilende, eller imødekommende, eller dygtig, eller hjælpsom. Måske kan I genkende det, nogle af jer. Men jeg havde meget stor fokus på at hjælpe andre og gøre andre glade. Så jeg tror også, jeg har været er vældigt mange steder. Jeg har oplevet en masse kriser i mit liv. Jeg har mistet mange mennesker. Men jeg tror også, jeg har lært noget af alle mine kriser. Ja, det var den ene historie, jeg kunne vælge at fortælle. Fordi det var den historie, jeg fortalte rigtig meget i mit liv. Når folk de spurgte, hvordan jeg havde det, så havde jeg altid en historie klar. For jeg havde jo haft et godt liv. Ja, der havde været nogle bump på vejen, men det klarer vi også. Jeg kunne også have valgt at fortælle en anden historie. Og den starter lidt ligesådan. Men måske kan I genkende lidt. Den anden historie, den kunne nemlig lyde sådan her. Jeg er vokset op i en kernefamilie i en lille by uden for Aabenraa. Min far, han var skolelærer, og min mor var kontorassistent. Jeg havde umiddelbart en god barndom, troede jeg. Min far bliver kritisk syg, da jeg er ganske lille, og det optager min mor 100%. Og det gør faktisk, at der ikke er noget overskud til os børn. Min søster og jeg, vi oplever faktisk, at der er sådan en følelsesmæssig mangeltilstand. Det var vi ikke klar over dengang, men når jeg ser tilbage på mit liv i dag, så ved jeg det. Også kvæg al den terapi, jeg selv har fået, og alle de uddannelser, jeg har taget, så ved jeg i dag, hvorfor jeg har haft det, som jeg har i mit liv, og hvorfor jeg har været så belastet. Men det vidste jeg ikke dengang. Men vi oplevede en følelsesmæssig udfordring, fordi vi som børn ikke fik det, vi havde brug for følelsesmæssigt. Og når man ikke bliver set i tilstrækkelig grad, når man ikke bliver hørt i tilstrækkelig grad, når man ikke bliver anerkendt eller beundret, som man egentlig har brug for, så udvikler vi nogle mønstre, og vi kommer på overarbejde i vores eget liv. Jeg udvikler et lavt selvværd. Jeg udvikler et præstationsmønster. Og jeg forlader på en måde mig selv. Det skal jeg nok komme ind på lidt senere, hvad det drejer sig om. Og jeg udvikler faktisk dygtige Dorte. Fordi dygtige Dorte, det var hende, der når jeg var dygtig Dorte, så blev jeg set. Så blev jeg mødt. Så blev jeg anerkendt. Jeg blev rost. Alt det, som jeg havde manglet engang. Men jeg lærer faktisk at klare mig alene, fordi jeg kan ikke helt stole på, om jeg får den rette støtte og hjælp derhjemme.
Og hvis jeg prøver at fortælle, hvordan jeg har det, så kunne det godt ske, at jeg blev bagatelliseret. Fordi mor var jo også ked af det. Da min far dør, der har min mor faktisk ikke særlig meget overskud til os børn. Og vi må klare de svære følelser og sorgen alene. Jeg ved ikke, om nogen af jer måske kan genkende det der med at få trække sig op under sin egen dyne på værelset, og så klare det alene. Frygten, det bliver min daglige følgesvend. Det bliver også pisken i mit liv. Fordi det er faktisk frygten, der gør, at jeg hele tiden vil præstere mere. At jeg hele tiden higer efter mere. At jeg altid opper mig, fordi jeg er simpelthen så bange for, hvad andre tænker om mig. Men jeg udvikler en lang række mønstre. Noget af det har jeg som sagt nævnt. Det her med at overpræstere. Det her med at være en pleaser. Det her med at være bekymret hele tiden. Og frygte, hvad andre tænker. Være overansvarlig, pligtopfyldende osv. Igennem mit liv, der har jeg prøvet mange ting. Og en af de ting, jeg prøvede, det var at komme i et forhold med en manipulerende fyr, der var ganske ung, som jeg ikke rigtig kunne komme ud af igen. Simpelthen af frygt. Frygten for ham. Frygten for, hvad der ville ske. Jeg mødte også manden i mit liv, som jeg fortalte i den ene vinkel af min historie, og troede, at lykken, den var i hus. Vi blev som sagt gift, fik børn, dejligt hjem. Og så sker der det, at han vælger at være utro. Og han vælger faktisk også at forlade familien. Og det er faktisk en af de første gange, hvor jeg virkelig mærker en krise. Det gør jeg selvfølgelig også tidligere, da min far går bort. Men den sorg, den har jeg jo lært at klare alene. Og jeg ramler i det samme nøjagtigt igen, da min mand, børnenes far, faktisk vælger at forlade familien. Jeg går fuldstændig i krise og går i overlevelsesmode. Og går faktisk også ned med flaget. Så det var en hård nyser. Jeg oplever det nogle år efter, at min mor faktisk ringer en dag til mig på arbejde og fortæller mig, at hun har fået kræft. Og det var måske lidt min mors måde at gøre det på. Så var jeg jo ikke lige alene, så var jeg sammen med nogle andre, og der havde hun brug for ligesom at fortælle mig, at det var altså sådan, det var. Det slog mig ud endnu en gang, fordi jeg har simpelthen ikke lært at håndtere de der svære følelser, og har simpelthen heller ikke lært at berolige mig. Så det der med at kunne finde noget ro inde i mig til at tænke klart, den havde jeg ikke. Jeg oplever senere hen, at der på min arbejdsplads bliver omorganiseret. Måske har I hørt i Sønderjylland om, at Haderslev sygehus blev lukket, det skulle flyttes til et nyt sygehus i Aabenraa osv. Jeg var involveret i mange af de her omstruktureringer, og midt i, at jeg skulle hjælpe alle andre med, at de havde et job, eller at de blev forflyttet til jobs, som de godt kunne tænke sig, der stod jeg faktisk i en situation, hvor min egen stilling var i fare. Det var enormt stressfuldt og belastende, men jeg knoklede derudad for at prøve at gøre mig uundværlig. Noget af det, som jeg har udviklet undervejs, eller nej, ikke undervejs, det har jeg udviklet tidligt i livet, det er lange antenner. Og særligt noget af det, som de her lange antenner har gjort, det er, at jeg hele tiden er på vagt. Jeg er hele tiden på vagt, om der nu er en ny fare på færde, eller er der en krise undervejs? Er der noget, hvor jeg skal passe på mig selv? Kommenter eventuelt gerne i kommentaren, om der er nogen, der kender de her lange antenner. Måske kender I til det der med at gå ind i et rum, og så kan I faktisk allerede fornemme, om der er nogen, der er vrede, om der er nogen, der er gale, om der er nogen, der er sure, eller et eller andet. Vi, der har de her lange antenner, vi kan godt komme enormt meget på overarbejde i vores liv, fordi vi sanser og fornemmer rigtig meget. Og det kan også trigge vores nervesystem, som kan aktiveres ret hurtigt. Men jeg oplever flere kriser i mit liv. Jeg har en søn, der får en øjensygdom og er ved at miste sit syn.
Og efterhånden så bygger de her forskellige kriser sig op. Over tid, der begynder jeg at få både fysiske og psykiske symptomer, men jeg bliver verdensmester til at ignorere dem. Jeg ved ikke, om I kender det der med hovedpine, så tager jeg bare 2 Panodil. Er jeg spændt op i nakke og skulder, jamen så går jeg til en fysioterapeut, jeg går til en kiropraktor, et eller andet, så må de lige fikse det. Jeg var verdensmester til at ignorere alle de symptomer, som kom fra min krop og mit sind. Og det endte faktisk med, at jeg tilbage i 2016, hvor jeg lige har været ude at rejse med min nye store kærlighed, manden i mit liv, faktisk går ned med et brag. Jeg får forhøjet blodtryk, jeg får fødder så tykke som stolper, jeg får et hav af symptomer. Vi når at komme tilbage til Danmark, og jeg søger læge dagen efter, og bliver faktisk indlagt akut under diagnosen OBS hjerneblødning. Så vidt kan det gå, når man ikke lige mærker efter eller får stoppet op i tide. Og det ønsker jeg ikke for nogen af jer. Mit liv, det har været præget af, at jeg nok hele mit liv har frygtet at blive forladt. Jeg blev følelsesmæssigt forladt, da min mor tog sig af min far, da min far blev syg. Og det er noget, der har præget mit liv hele vejen igennem. Frygten for at blive forladt af kærester, frygten for at blive sagt op, og så videre. Men jeg har altid kæmpet for at høre til, kæmpet for, at andre kunne lide mig, kæmpet for at være dygtig, og så videre. Altid på jagt efter ros og anerkendelse, for ligesom at sikre, at jeg hørte til. Men da jeg ligesom blev ramt af det her stresskollaps, fordi lægerne fandt ikke noget på sygehuset, det var heldigvis, siger jeg gåseøjne, for jeg synes, det er absolut lige så alvorligt, eller ikke lige så alvorligt, det er alvorligt, så er det rigtig svært for mig at acceptere, for jeg er jo ikke sådan en, der går ned med flaget. Jeg er jo en fighter. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kan genkende noget af det. Så hvad er et usynligt traume? Det kan se ud som en masse tekst, men det er lige for at ridse op. Nogle gange så er det nemmere at læse det samtidig med, at man hører det. Et usynligt traume udspringer i modsætning til andre traumer, og her tænker jeg på andre barndomstraumer, fordi vi har alle sammen hørt om børn, der er vokset op i hjem med alkohol, med vold, med misbrug, med psykisk sygdom, misrøgt osv. Men de andre traumer er ligesom noget, vi kan pege på. Der er ligesom en grund. Alkoholen, eller stofferne, eller en psykisk sygdom. Men et usynligt traume, der er der ikke noget, vi kan pege på. Fordi det var ikke noget, der var. Det var noget, der ikke var. Det var nemlig en følelsesmæssig mangeltilstand. Og når man ikke bliver set som det menneske, man er, når man ikke bliver hørt, hvad man har på hjerte, når man ikke bliver forstået, mødt, spejlet, trøstet, værdsat eller beundret i tilstrækkelig grad, så kommer vi til at gå ud i livet på et ben. Det er ligesom at humpe afsted. Det bliver rigtig bøvlet, og man bliver rigtig træt, og det er rigtig belastende. Når man er udsat for det her, så drejer det sig om at tage det, der var, og så tilpasser man sig. Jeg ser dem tit, de her mennesker, og de udvikler tit mønstre. De er dygtige, de er søde, de er artige, de er pligtopfyldende, opmærksomme, omsorgsfulde. De prioriterer andre før sig selv. De nøjes, pleaser, yder over evne, og så offrer de sig enormt meget. Og så samarbejder de over evne, for det var det, vi gjorde som børn. Bare mor er glad, eller bare far er glad, eller bare jeg kan få noget af det, som jeg higer så meget efter. Så for at opnå kontakt, nærvær, opmærksomhed, beundring, ros, respekt, anerkendelse osv., så offrer vi os. Eller vi gør noget ekstraordinært, tit mere end vi egentlig har energi eller overskud til. Og det gør bare, at når vi
har haft de her overlevelsesstrategier og mønstre med os i tilpas mange år, så begynder man at føle sig belastet, udmattet, stresset, trist, man frygter en masse, overtænker, og så forsøger man tit at regne den ud, fordi det, der sker, når vi ikke bliver set eller hørt i forhold til følelser, det er, at vi intellektualiserer. Det vil sige, at vi forlader simpelthen vores følelser, som bor nede i maven, for at ryge op i hovedet. Når vi ryger op i hovedet og tænker rigtig, rigtig meget, så bliver hjernen over tid belastet. Og så er det, vi udvikler på tegn på stress. Og jeg møder også rigtig mange, som faktisk har symptomer på udbrændthed. Og alle de her symptomer, både de fysiske og de psykiske, de ligner til forveksling stresssymptomer. Så derfor falder det ikke så meget i øjnene. Alle i Danmark bliver nærmest sådan slået over en kam. Jeg har sådan lige prøvet at opskitsere noget af det her, fordi at når andre ser os udefra, så kan vi godt virke hårdt arbejdende, vi præsterer, vi er hjælpsomme, vi er omsorgsfulde, vi er pligtopfyldende, vi ligner succesfulde mennesker, detaljeorienterede, perfektionistiske, dygtige, venlige, imødekommende. Vi ser ud til at have styr på vores liv. Vi har kontrol. Vi er selvsikre, rolige, dedikerede, loyale og har overblik. Det er ikke så lang tid siden, der talte jeg med en veninde, som jeg ikke har set i rigtig mange år. Vi var barndomsveninder, og så trækker hun mig til side, ved det kom sammen, vi er til, og så siger hun, Dorte, jeg kan slet ikke genkende noget af det, som du skriver om i dine opslag på Facebook. Det er slet ikke sådan, jeg så dig. Fordi i mine øjne, der var du hende, som jeg så op til. Indadtil kan det være noget andet, og det var det, hun simpelthen ikke var klar over. Hun anede simpelthen ikke, hvordan jeg havde det indadtil, fordi det var jo sjældent noget, jeg talte med nogen om. Men indadtil kan man føle sig udmattet, stresset. Overtænkning er noget af det, jeg ser rigtig meget. Vi bliver overvældet. Måske kender du mønstre som at være pleaser. Vi er rigtig dårlige til det der med selvkærlighed. Men vi er rigtig gode til det med at være selvkritiske. Lavt selvværd. Vi er enormt svært ved det med grænser, og til det der med at sige nej. Vi bekymrer os rigtig meget. Frygt fylder rigtig meget. Manglende selvomsorg. Vi er rigtig gode til at tage os af alle andre. Og udvise omsorg for andre, men ikke for os selv. Måske kender du også til det der med at overanalysere og gruble. Igen, det her med svage grænser. Søvnproblemer, når det har stået på længe nok. Imposter-syndrom, jeg ved ikke om I ved, hvad det er, men imposter-syndrom, det er faktisk, at man er bange for at blive afsløret som værende en svindler. Fordi man udadtil kan se ud til at have succes i sit liv og have styr på det hele, så er man lidt bange for at blive afsløret. Vi kan have enormt høje forventninger til os selv. Tit er de urealistisk høje. Og så kan vi tvivle enormt meget på os selv. Ja, jeg har listet nogle af symptomerne op her. Jeg vil ikke gå dybere ind i dem. Det vil jeg sige her. Altså, I kan jo prøve at lade øjnene løbe ned over dem. Jeg tænker, at I er med, fordi I kender en del af dem. Det vilde var, jeg havde et fantastisk job. Jeg havde et job, hvor jeg, da jeg gik ned med flaget, selv kunne bestemme mine arbejdstider. Jeg kunne selv bestemme sådan overordnet, hvornår jeg ville arbejde med hvad. Jeg havde selvfølgelig nogle deadlines, men jeg måtte selv tilrettelægge mine opgaver. Der var sjældent noget, som var kæmpe udfordringer for mig. Jeg var tilpas udfordret. Men jeg gik ned med flaget med et brag alligevel. Set tilbage, så var det faktisk en skade i mit køkken, der lige var den sidste lille my, der skulle til, for at mit læs, det væltede en gang. Jeg kom desværre så langt ud, at min krop, den sagde fra. Og som tidligere nævnt, så havde den forsøgt at råbe mig op i mange år, men jeg var super god til at ignorere den, fordi der var altid noget, der var vigtigere. Troede jeg.
Men der var altid en opgave, der skulle laves. Der var altid et ansvar, der skulle tages. Der var altid en rapport, der skulle skrives. Der var altid nogen, der skulle trøstes, hjælpes, et eller andet. Og ja, det kostede. Jeg betalte nemlig en høj pris. Og jeg har fortalt noget om det, men mit helbred blev virkelig belastet af at bære på den her stressede tilstand i et helt liv. Det at være bærer af et usynligt traume, kan man faktisk også kalde at have livsstress. Fordi man er faktisk i en stresset tilstand, fra man er barn. Man er faktisk kun et par år gammel. Nu har jeg arbejdet som familiebehandler i nogle år også. Og der ser jeg det fra næsten, at de er helt nye, de her små børn. Allerede der begynder de faktisk at blive lidt stressede. De kan blive stramme i muskulaturen, i både maven og også i lægmuskulaturen. De begynder at ændre adfærd, som ikke er naturlig adfærd. De begynder at tilpasse sig det, de kan få. Det var bare lige en sidebemærkning. Jeg betalte en høj pris. Mit helbred stod for skud. Al den her kortisol, alt det her stresshormon, som jeg havde produceret i rigtig mange år, det havde nogle følger. Men jeg endte med at have for højt blodtryk, udviklede faktisk også en stofskiftesygdom. Den har jeg heldigvis fået bugt med. En Hashimoto-tyreoidit, hvis der er nogen, der kender det. Jeg blev ramt mentalt. Altså min hjerne, den var ligesom et kaos. Og det var virkelig belastende altid at skulle regne alt ud hele livet, eller analysere alt, eller være på forkant. Så udover at det sled på mit hoved, så sled det faktisk også på min krop. Jeg led i lang tid af nedsat evne til at huske og koncentrere mig. Og jeg ved som behandler, at når vi når derud, så er det fordi, det har stået på i rigtig lang tid. Det kostede mig et halvt års sygemelding, og derefter skulle jeg til at trappe tilbage igen. Jeg valgte et andet job, for det måtte jo være mit job, der gjorde mig syg. Jeg havde faktisk set tilbage et rigtig godt job, men det måtte jo være mit job, fordi hvad skulle det ellers være? Jeg havde jo haft en god barndom. Det var bare ikke mit job. Jeg har i mange år ikke været den kærlige og nærværende mor, som jeg godt ville have været, og som mine børn egentlig fortjente. Jeg har desværre ubevidst givet nogle af alle mine mønstre og traumer videre til mine børn. Noget af det, der var rigtig bøvlet i mit liv, det var faktisk i forhold til andre mennesker. Når jeg havde kærester, så var jeg bange for, om de forlod mig, om jeg kunne helt stole på, om de blev, og der var noget omkring tillid. Jeg kunne have det svært i forhold til mine børn. Synes de nu, jeg var en god nok mor, eller var jeg en streng mor, eller var jeg ikke, eller i forhold til mine veninder og venner, jamen, jeg var på et kæmpe overarbejde, fordi havde de nu lyst til at være sammen med mig, eller glemte de mig, eller det var også et enormt arbejde at komme på. Og det samme galt jo familie, kollegaer og chefer. Synes de nu, jeg var dygtig nok? Var jeg nu berettiget til den her stilling, eller ej, eller hvad synes de om mig? Så jeg var egentlig på overarbejde på alle aspekter i mit liv. Job, privat og inde i mig, altså personligt. Og altid så fyldt frygten. Frygten for at miste mit job, min status som ekspert. Jeg var nøglefunktion i rigtig mange henseender. Og på en eller anden måde blev det min berettigelse i mit liv. Det var det, jeg kunne, og det var det, jeg gjorde, der gjorde, at jeg havde plads, og at jeg havde en berettigelse til at være her i verden. Frygtede ikke at høre til, og at andre ikke kunne lide mig. Stressen, den gjorde også noget andet. Stressen, den gjorde ikke kun, at jeg gik ned med nakken. Men den gjorde faktisk også det, at jeg blev nødt til at virkelig se mig selv i øjnene. Fordi stressen, den blev også mit vendepunkt. Der er nogen, der nogle gange siger, at stress er en gave.
Det synes jeg ikke, det er. Men jeg kan godt følge dem så vidt, at de siger, jamen stressen, den gjorde jo, at jeg fik øjnene op. Ja, det gjorde jeg. Ville jeg have ønsket, det var anderledes? Ja. Ville jeg have ønsket, at nogen noget før havde spurgt mig, Dorte, hvordan har du det? Og have været vedholdende, i stedet for bare at lade mig forklare og forsvare, fordi det er en af de ting, vi kan hoppe i og gøre. Så havde jeg virkelig ønsket, at der var nogen, der havde set mig. Det var der desværre ikke. Jeg fik lov til at køre mine mønstre derudad, og som sagt endte det med en indlæggelse på sygehuset. Det var faktisk langt mere alvorligt, end jeg lige vidste, da jeg var indlagt. Men det er en helt anden sag. Jeg måtte dengang sygemelde mig på ubestemt tid, og det var en kæmpe skam. Jeg følte mig så skyldig, og skyld og skam er også noget af det, vi er rigtig gode til, når vi er bærer på et usynligt traume. Men jeg sad derhjemme, jeg kunne simpelthen ikke løfte en finger, og jeg nåede faktisk helt derud, hvor jeg skulle sidde og lede efter navnene på mine børn, når jeg skulle tale til dem. Min hjerne, den var nærmest forstuet, som om den havde fået et kæmpe slag med en stor hammer. Og jeg kunne faktisk ikke andet end sidde derhjemme og lade tårerne trille. Og det påvirkede mig, det påvirkede mine børn, det påvirkede min kæreste. Og jeg synes, det var enormt flovt og pinligt, men jeg kunne bare ikke andet. Jeg magtede ikke andet. Så det var faktisk også, mens jeg sad der, at jeg tænkte, nu er det nok. Jeg vil ikke mere. Så udover at stressen fik mig til at gå ned med fladet, så fik mig faktisk også til at sige, at nu er nok nok. Nu vil jeg have det godt igen. Jeg vil ikke have det svært længere. Så ligesom mange andre, der vil langtidssygemelde, så startede jeg faktisk i sådan et kommunalt stresstilbud, og der mødte jeg heldigvis en psykoterapeut, som kom til at gøre en kæmpe forskel for mig. Hun havde selv været i en lignende situation, og hun var ligesom gået vejen, og det inspirerede mig virkelig meget. Derudover så følte jeg mig bare for første gang i mit liv set. Altså, og det at blive set som menneske, det betyder bare så meget for os. Jeg kunne ikke komme længere ned. Altså, jeg lå virkelig så langt nede, at jeg næsten skulle skrabes op ad gulvet. Så der var kun én vej nu, og det var fremad, og det kunne næsten kun gå for langsomt. Jeg var bare udfordret af, at jeg ikke rigtig kunne huske, og jeg kunne ikke rigtig koncentrere mig, så det blev selvfølgelig nødt til at lige tage mig lidt af først. Men jeg var så hooked på at finde ud af, hvorfor var det, at det kunne gå så galt. Så jeg begyndte at dykke ned i det. Så hvordan kunne det gå så galt? Og nu kommer jeg med sådan lidt teori, men det er faktisk noget af det, der ligger i det at have et usynligt traume. Jeg har virkelig brugt mange år på at nørde i det her, og læst ufattelig mange bøger. Og udover at have prøvet det på egen krop, så har jeg kunne koble det med alle de her bøger og de her uddannelser, jeg har taget. Men hvis I kigger på pigen til venstre, så kommer vi til verden som et autentisk menneske, med alle de ressourcer, som vi egentlig skal have for at kunne klare os godt i livet. Hvis vi ikke får det, vi har brug for, hvis vi ikke bliver set, hørt og mødt, beundret, elsket i tilstrækkelig grad, altså er det, jeg kalder følelsesmæssigt forladt, eller det er ikke noget, jeg kalder, det er faktisk noget, det hedder. Der er noget, der hedder forladthedstraume, som det her usynlige traume også kan omtales som. Men så bliver man faktisk som helt lille, det her det er helt ubevidst. Det er faktisk nogle gange sket, før vi sådan rigtig kan tænke, før vi helt har et sprog. Så det er noget, der lægger sig i vores ubevidste, det sidder i vores krop, det sidder i vores nervesystem. Måske har I også set, at der PT er norske forskere, der kigger på celleniveau, hvad de her tidlige barndomstraumer faktisk har indvirkninger på os, og det er jeg jo rigtig glad for, at de gør, fordi det er jo noget, at vi mange, der har talt om og vidst noget om i mange år, men nu forskes der heldigvis også på det. Men vi er som barn født som det autentiske menneske, vi er. Men får vi som sagt ikke dækket vores behov, så bliver vi bange, vi bliver frygtsomme, og det føles utrygt.
Måske er der også mange af jer, der har hørt om utrygge tilknytningsmønstre osv. Det er en helt anden sag, det vil jeg ikke gå længere ind i det her webinar. Men man bliver usikker, ked af det osv. For at få, som jeg nævnte tidligere, et usynligt traume opstår, når vi egentlig forlader os selv for at være en ny tilpasset udgave af os selv. En tilpasset opgave eller udgave, hvor vi får mere kontakt af vores forældre, hvor vi får mere opmærksomhed, hvor vi får mere nærvær, mere kærlighed osv. Og den her tilpassede udgave, så er det, jeg ser det igen og igen, at vi får de her mønstre, som jeg allerede har nævnt flere gange. Jeg har lige skrevet dem lidt ude til højre, at vi kan blive dygtige, pleasere, hjælpsomme, mødekommende, præstere, pligtopfyldende, venlige og sød. Det, der sker, det er, at vores udsyn og vores fokus, når vi forlader os selv, det vender ud af. Vores fokus bliver på andre, hvad andre synes om os, så vi får så meget af det, som vi har brug for. Jeg har lige taget den her slide med, lige for at vise, hvordan det er, at det her bliver håndteret i det offentlige system. Fordi vi er rigtig mange, der har den her stressede tilstand, den her livsstress. Og i det offentlige system, der er stress bare stress. Der bliver ikke differentieret mellem, at man måske har været i nogle stressende situationer i nogle år, eller da man er udsat for en belastning, eksempelvis på sin arbejdsplads, og når den har været der i tilstrækkelig lang tid, så bliver vi stresset af det. Men når man fjerner belastningen, så får man det bedre igen. Sådan er det ikke med livsstress. Der er sådan en grundlæggende stresset tilstand, en mistrivsel, som vi er i. Og selvom vi måske prøver med mange af de her ting, som jeg også har prøvet, alle de her quick fixes, alle de her, så prøver jeg noget mindfulness, det virker i en periode, men får vi ikke fjernet grunden til vores livsstress. Altså det får vi kun napset toppen af mælkebøtten væk, og roden den stadigvæk er der, jamen så kommer mælkebøtten lynhurtigt igen. Men i det offentlige system, der er stress, det er bare én ting. Får man hjælp via kommunen, så bliver man visiteret til en privat leverandør, åbenbart. Alle kommer i en pulje, stress, angst, depressionsramte. De samles alle sammen, modtager samme undervisning i generelle emner. Og hjælper det? Ja, der er der nok nogle ting, man lærer. Men man kan også være så påvirket, at det ikke rigtig lærer sig, og vores nervesystem det overtager igen og igen. Vi hopper i gamle mønstre, som stadigvæk findes der, fordi roden stadigvæk findes. Roden af mælkebøtten, den sidder der stadigvæk. Alternativt så vil du gå til egen læge og få en henvisning til en psykolog. Det kan du så kun, hvis du er ramt af angst og depression. Men du kan faktisk ikke ellers få noget offentligt hjælp til, hvis du er stressramt. Jeg har lavet en anden model, fordi ud fra det, jeg selv har prøvet på egen krop, jeg har været i forløb hos et offentligt tilbud. Jeg har været i forløb ved psykologer. Jeg har prøvet webinarer, kurser. Jeg har taget en masse uddannelser, fordi jeg troede hele tiden, det var det, der skulle til. Der var noget, jeg ikke vidste. Der var noget, jeg ikke var tilstrækkelig omkring. Jeg ved ikke, om I kender den der følelse af utilstrækkelighed. Men jeg kom enormt meget på overarbejde. Og det ser jeg også rigtig meget hos mange af de kunder eller klienter, som jeg ser. Jeg har lavet sådan en glad model. Og hvorfor den hedder en glad model? Jamen det udsprang egentlig fra, at når jeg spørger størstedelen, eller når jeg spørger mine klienter, så svarer de fleste. Når jeg spørger dem ad, hvad ønsker du dig allermest, så svarer de, jeg vil bare gerne være glad igen. Fordi med et usynligt traume har vi oftest ikke været sådan rigtig glade i rigtig lang tid. Lige for at forklare min model. Opad er graden af belastninger. Henad er graden af sårbarhed. Og i
den her model, der er sårbarhed ikke en styrke. Det er, at vi er ramt, at vi er udfordret. Som I kan se, så er der oppe under belastninger en prik, og ved sårbarhed er der en prik. Og tegner man en linje igennem, så er det det, jeg kalder point of break, fordi befinder man sig over linjen, så går der en masse systemer i gang, og befinder vi os under linjen, så kan vi igen finde noget ro, og vi kan håndtere livet, eller de udfordringer, vi står med, på en passende og god måde. De røde kasser, dem har jeg tegnet ind for at symbolisere, at vi kan være bærere af op til flere udfordringer, eller problemer, eller belastninger. Som sagt, der er nogle ting, jeg ikke har fået med mig i livet. Jeg havde en skilsmisse med mig, utroskab, en mor, der blev alvorligt cancersyg, som jeg faktisk også fulgte det sidste stykke, indtil hun gik bort, da jeg var 40 år. En søn med et synshandicap. Jeg gik ned med flaget. Der var rigtig mange ting i min bagage, som jeg ikke havde fået kigget på. Der var rigtig mange grunde til, at tingene havde håbet sig op. Og det indikerer ligesom de her 1-5, at tingene kan ligesom bygge sig op. Og får vi det ikke ordentligt håndteret, jamen, så har vi det stadigvæk med os. Grunden til, at jeg har lavet den her søjle af byggeklodser midt på søjlen, det er, at når vi har et barndomstraume med os, så er vi allerede halvvejs op ad skalaen. Fordi så er vi mere sårbare. Jeg har nævnt tidligere, hvorfor det var, eller hvad det var, der var bøvlet for os. Men vi er bare langt op ad sårbarhedsskalaen allerede. Jeg nævnte før, at når vi når over linjen, så sker der en masse. Når vi når over linjen, så er vi nemlig belastet, fordi så er mængden af vores belastninger større end det, vi kan kapere. Den kapacitet, vi har til rådighed. Og når det, vi skal håndtere, er mere end den kapacitet, vi har til rådighed, så begynder vores nervesystem at reagere. Og det gør det nok allerede, fordi det har været i gang hele livet, men det trigges også lidt nemmere. Men det er lidt mere følsomt. Vores nervesystem, det bliver mere anspændt. Vi har et frygtcenter, som nemmere aktiveres, fordi vores frygtcenter, det er faktisk det, der altså som urmennesker hjælper os med at overleve. Men vores frygt, den aktiverer vores nervesystemer gensidigt på en måde, så hele vores hormonapparat, det går i gang. Vi begynder at producere en masse adrenalin, noradrenalin og kortisol. Adrenalin er det, der får hjertet til at pumpe hurtigere. Måske kender I det lidt som at have en hurtig puls, eller have hjertebanken. Noradrenalin, det er det hormon, som faktisk gør os klar til at kæmpe og flygte. Og kortisol, det er et stresshormon. Og når vi kører længe nok med de her hormoner, jamen så begynder hjernen at blive påvirket. Kortisol, det er ligesom sådan lidt et langsomt tog, det skal lige skubbes i gang. Men når belastningerne og rygsækken har været meget fuld længe, og kapaciteten til at håndtere udfordringer ikke er særlig stor, jamen så vil den her produktion af kortisol faktisk gå ind og hindre os i at sove særlig godt. Fordi vi skal jo være på vagt. Det er i hvert fald den måde, som vores frygtcenter, vores nervesystem er sat sammen. Kortisolen gør faktisk også, at hjernen den trækker sig en lille smule, og når den gør det, så har informationerne lidt sværere ved at hoppe eller transporteres i hjernen, og det betyder, at vi kan få det her hukommelses- og koncentrationsproblemer. Men som jeg nævnte tidligere, jeg har lige skrevet, vi kan udvikle en masse ting, når vi befinder os for længe over den her linje. Jeg behøver ikke at gentage det hele. I kender dem sikkert. Stresssymptomer, frygt, tristhed, træt, udmattet, let til tårer, indre uro, ondt i maven,
spændinger i muskler, hovedpine. Øh, jeg ser tit, at folk de kommer, og de har ondt i nakken, de har ondt i skuldrene, og de har problemer med ryggen. Dårlig nattesøvn, vi føler os belastet, vi overtænker og bekymrer. Den her model, den har jeg udviklet for også at fortælle lidt, hvordan det er, jeg arbejder. Fordi punkt 1, så skal vi selvfølgelig arbejde med grundene til, at vi føler os belastet. Så vi kigger selvfølgelig på nummer 1, 2, 3, 4, 5, hvad der end er. Det andet, vi kan arbejde med for at komme under linjen, fordi flytter vi nu den her søjle til venstre, så kan I se, så kan femtallet faktisk også komme ind under point of break. Det vil sige, hvis vi gør sårbarheden mindre, så kan vi også øge vores kapacitet til at håndtere mere og kunne klare mere og komme godt igennem det, uden at vælte. Jeg har bare lige skrevet nogle eksempler på. Det, som jeg arbejder med mange med, det er omkring det her med sårbarhed. Jeg har lige skrevet nogle eksempler ud til højre. Vi kigger på barndomsmønstre, strategier, selvværd, det med at sætte grænser, selvkærlighed, selvomsorg, selvkendskab, selvrespekt, mindset. I skal slet ikke kunne dem alle. Det er det her, jeg har kun skrevet dem op for at sige, at der er masser af små knapper, vi kan skrue på. Fordi hvis det her det var en radio, der stod og skrattede, kender I sådan en gammeldags radio med sådan en antenne, der stikker op? Jeg ved ikke, hvad jeres alder er, men i min barndom, der havde vi sådan en transistorradio med sådan en antenne, man kunne trække ud, og det skulle nogle gange lige stå lidt særligt. Så var der en masse knapper, man kunne justere på. Nogle gange så skulle man skrue lidt på kanalindstillingen. Nogle gange så skulle man skrue lidt på bassen eller noget helt andet. Nogle gange skulle den over på et helt andet program. Det her, det er svarende til, at vi har en radio, der egentlig har et rigtig dårligt signal. Så der er en masse knapper at skrue på, eller antenner, som vi kan få til at vende forskellige veje, så vi begynder at kunne fungere bedre. Frygt var som sagt en af mine store synder, og frygt gør bare det, at når vi er i frygt og bekymringer hele tiden, at så producerer vi rigtig mange af de her hormoner, som faktisk holder os i den her tilstand. Og det er også noget af det, der gør, at vi nogle gange bliver i noget af det, der er svært, fordi vi bliver også så vant til, at det er nemmere at blive i noget, der er trygt, end at begive os ud i noget af det, der er frygtsomt. Jeg ved ikke, om nogen af jer kender det. Men som sagt, frygt er en stor synder i mig af det her. Jeg har arbejdet med mange af de her ting. Det her det er en meget overordnet model i forhold til, hvordan man kan arbejde med at få has på det her usynlige traume. Der ligger rigtig meget dybt i, og som sagt, det er ikke noget, man gør på 4 uger. Jeg har rigtig mange, der kommer og siger, Dorte, jeg ved jo godt, hvad jeg skal. Jeg ved, jeg skal holde pauser. Jeg ved, jeg skal dyrke noget mindfulness. Jeg ved, jeg skal lade være med at overtænke. Men ja, det er lige før, jeg bliver helt stresset af alt det, jeg skal, sige ligesom. Jeg skal sætte et ur, fordi jeg skal jo nå at holde pauser så mange tidspunkter på dagen, og jeg skal minde mig selv om, at jeg skal have noget mig tid, og jeg skal tænke mere positivt, og alligevel falder jeg i igen og igen, men der er bare så mange ting, jeg skal. Jeg ser tit, at de kommer og siger, vi ved godt, hvad vi skal, men det er bare kun noget af det. Fordi måske kender de lidt til at arbejde med, de ved godt, hvad selvværd er. Men selvværd er her bare kun én brik af et helt puslespil. De ved godt, at de skal begynde at sætte nogle grænser, men de har ikke lært at sætte grænser. Så det at sætte grænser kan blive enormt sort-hvidt for dem. Enten har jeg ingen grænser, eller så siger jeg meget bastant nej, eller holder meget bastant fast på, at her går min grænse. Fordi tit, så har vi kun lært enten eller. Enten er det rigtigt, eller er det forkert. Enten er det positivt, eller også er det negativt. Og det er det der med at indstille radioen. Hvis vi typisk bevæger os mellem sort og hvid, for at holde os inden for, eller til det sikre, så har vi ikke lært, at det også kan være grønt, orange, gult, osv. Fordi vi ikke har
fået udviklet den del af os, fordi vi simpelthen frygter at gå lidt i stykker, hvis vi for eksempel går med til, at vi ikke har ret, eller at det ikke var det rigtige, vi gjorde, eller whatever det nu er. Men som sagt, kommer der mange og siger, jeg kan ikke forstå, at jeg ikke får det bedre, fordi jeg har gået til mindfulness, jeg har gået til yoga, og jeg har gået alt muligt. Og igen, jeg ved ikke, om I kan se min mus, men ved at arbejde med en lille ting hernede, eller en anden lille ting herhenne på linjen, ud af alle de her masser af små ting, vi kan arbejde med, jamen, så kommer vi bare ikke helt i mål. Og hvis vi skal helt i mål, så skal vi herhen i feltet omkring, hvor sårbarheden er lav, og hvor belastningsgraden også er lav. Så det er bare nødvendigt, at vi får kigget på de her belastninger, som vi har i bagagen. Og det er også nødvendigt, at vi kigger på den her sårbarhed, som bare desværre er øget hos os med et usynligt traume. Jeg har arbejdet med det, og jeg har fulgt min drøm, og jeg har fulgt min mave. Noget jeg aldrig har turde gøre før, men da jeg gik ned med et brag, så blev jeg nødt til at følge det. Og jeg har prøvet det her på egen krop, så jeg ved, det virker. Og jeg ser også på de mennesker, der kommer hos mig, at det virker. Så det er sådan lige kort skitseret ind i en måde at se det hele på. Ja, som sagt, jeg har jo et helt andet liv i dag. Og jeg vil ikke på nogen måde bytte det til noget. Jeg arbejder med noget, som jeg synes er fantastisk, og er så heldig, at jeg faktisk kan arbejde med at give det videre til andre. Jeg har simpelthen fundet vejen tilbage til et helt nyt liv, og en helt ny version af mig selv, fordi jeg må simpelthen tilbage og kigge. Og jeg har igen et liv med latter og glæde og overskud og indre ro og nærvær, og jeg ved godt, det lyder enormt floskelagtigt, men jeg har altså det liv i dag, som jeg ikke troede fandtes. Jeg troede før, der var det bare mit lod i livet at have det, som jeg havde, for jeg kunne simpelthen ikke finde vejen ud af det. Og jeg troede faktisk, det var helt uopnåeligt. Og bare det gjorde faktisk, at jeg følte mig helt modløs. Men i dag, jeg har jo et meningsfuldt liv, og jeg har overskud energi til at fylde det med ting, der gør mig glad. Hvor jeg før har fokuseret på at gøre alle andre glade, så har jeg et liv i dag, hvor jeg fint kan sætte grænser, hvor jeg uden at føle mig egoistisk, kan leve det liv, som jeg rigtig gerne vil. Og vigtigst af alt, så har jeg så fundet vejen til et liv, som jeg glæder mig til at stå op til hver eneste dag. I dag, der kan jeg være en god rollemodel for mine børn. Jeg har voksne børn i dag, men jeg er stadigvæk mor, og jeg kan stadigvæk påvirke mine børn. Og jeg kan stadigvæk give dem gaver i form af nye indsigter og ny viden, som jeg kan give videre. Fordi der er det med et usynligt traume, at det tit er noget, der går igennem generationer. Ser jeg tilbage, så var min mor også bærer af et usynligt traume. Så hun har aldrig lært af sin mor, hvordan det var at være en nærværende og kærlig mor. Hun var selv på overarbejde i sit liv, og hun mistede som sagt sin store kærlighed, og hun var maks presset. Hun havde simpelthen ikke kapaciteten til at kunne være rolig og tryg i sig selv og give noget til os børn. Så jeg kan hjælpe mine børn til med at være mønsterbrydere i forhold til det. Det er i hvert fald det, jeg ønsker, og det er det, jeg rigtig gerne vil hjælpe mange flere mennesker med derude. Fordi hvis jeg skal ud og hjælpe rigtig mange mennesker med at trives og have det langt bedre i deres liv, jamen så starter det faktisk ved forældrene. Så jo mere jeg kan give jer forældre eller kommende forældre, så har de langt bedre muligheder for at kunne give deres børn, hvad de har brug for. Så det kan godt være, at vi ikke selv var skyld i, at vi har det, som vi har det, men det er os, der kan tage ansvaret for at bryde mønstret. For mit vedkommende, der er det slut med at præstere 120%. Måske kender I det med at komme hjem fra arbejde, og så være fuldstændig drænet. Absolut ikke have mere overskud til andet end at ramme sofaen, og nærmest ikke engang magte at lave den der
gode, sunde aftensmad, I har lyst til, eller at dyrke den sport, eller den idræt, eller den hobby, som I drømmer om. Altså, jeg havde ikke overskud til noget som helst. Faktisk orkede jeg ikke engang, hvis mine børn de var vrøvlede, eller på tværs, eller vrede. Og når jeg var belastet, ja, så kom jeg til at reagere nøjagtigt ligesom min mor gjorde. Desværre, og det hørte nok den generation til. Er du vred eller sur, så gider jeg ikke se på dig, så kan du gå ind på værelset. Det er jeg langt hen ad vejen kommet til at gentage, for jeg anede ikke, at der fandtes andre måder. Men der var en gang, hvor børn de skulle ses, men ikke høres. Heldigvis så er vi blevet meget klogere, og jeg ser også, der sker en stor ændring i børnesyn, opdragelse osv. Det ændrer bare ikke på, at vi er rigtig mange, der bærer et usynligt traume, der gør det rigtig bøvlet for os, fordi vi selv er i en tilstand af at overleve hele tiden. Og i en overlevelsestilstand, så vil vi kun selv mærke vores egen smerte, og derved kan vi faktisk ikke helt mærke, hvordan andre har det. Så hvordan kan du få det på samme måde? Altså, jeg har jo nævnt, jeg har været på en lang rejse med mange omveje. Det har taget mig en del år og så vide alt det, jeg gør i dag. Som sagt, så har jeg først været i livets skole. Jeg har prøvet det hele. Jeg har været nede med flaget, og jeg har rejst mig. Men det gjorde jeg faktisk ved hjælp af mine terapeutiske uddannelser for psykoterapeuter. Der er der et krav om rigtig meget psykoterapi. Vi skal have egen terapi for at finde ud af, hvad vi indeholder. Og det krav findes faktisk ikke til psykologer eller coaches. Men for os psykoterapeuter er der faktisk ret høje krav. Og det gjorde, at jeg kunne begynde at rejse mig. Så jeg har fået enormt meget viden ved selv at prøve det. Og så også ved at gå igennem en hel uddannelse, hvor jeg fandt ud af, hvordan tingene de hang sammen, og hvorfor jeg egentlig hele livet har haft det, som jeg har det, eller som jeg havde. Det behøver ikke tage lige så lang tid for dig, der sidder derude. Jeg har plukket det bedste af forskellige uddannelser. Jeg skal ikke kede jer med alle de uddannelser, jeg har, men jeg har taget det bedste af alle de uddannelser, som jeg har, sammen med min viden og mine erfaringer, og så har jeg puttet det ind i mit koncept, og jeg vil lige præsentere nogle af de vigtigste områder for jer her. Der er særligt 4 områder. Jeg ved ikke, om I stadigvæk kan huske min model, men i de her slides, der vil jeg præsentere noget af det, som er med i mit koncept, og så med det, som jeg også tilbyder produkter ud fra. Men det hedder en glad model. Det er det, jeg kalder den, til folk, der bare gerne vil være glade igen. Og ved at arbejde med de her 4 områder, jamen så kan du, som jeg nævnte før, opnå rigtig meget mere. Særligt vil jeg understrege det der med, at den der tilstand med at føle, at man skal overleve hver dag, den kan blive enormt drænende og belastende, men ikke desto mindre er det en tilstand, som er en følge af det her usynlige traume. Men du kan komme derhen, hvor du igen føler, at du lever hver dag. Og som jeg nævnte, det kan komme til at gøre en kæmpe forskel for dit liv, men også en kæmpe forskel for dem omkring dig. Fordi det er sådan, at når vi begynder at blomstre, når vi begynder at passe på os selv, jamen så er det ligesom energi, der spreder sig til andre. Så, min glade model, G står for grundene. Og det er både nye og gamle, fordi vi er belastede nu, fordi vi bøvler i vores relationer, og vi bøvler med, og hvad andre tænker på os, og om vi nu gør det godt nok. Og der kan både være nogle, det betyder, at der er nogle nuværende grunde, og så er der også nogle gamle grunde, nogle gamle mønstre, som vi skal have kigget på. Så det første område, jeg kigger på sammen med dem, der sidder over for mig, det er altid grundene. Grundene til at føle sig belastet. Alt det, de bruger energi, tanker, kræfter eller nattetimer på. Jeg ved ikke, om I også kender det at bruge en masse god nattetid på at skulle tænke ting igennem, eller hvad mente hun nu med det, hun sagde, eller hvad kan det være, eller var han sur i dag, eller hvorfor fik jeg ondt i maven, og nu skal jeg også forberede mig, så jeg ikke går galt i byen i morgen, eller så jeg ikke laver en fejl, så jeg ikke bliver en fiasko, osv.
Men der kan være en masse grunde, arbejdsmæssige, relationelle, nogle ting inde i os, nogle ting uden for os, osv. Vi er altid farvet af vores historie, men alt efter, hvordan vi tænker og føler omkring vores historie, og det vi har med i vores arv og miljø, og bevisninger, værdilægninger osv., så er det noget af det, man bliver nødt til at kigge på. Lavt selvværd, det hænger tit sammen med det her usynlige traume, og det hænger også tit sammen med stress. Det at være i sådan en stressfuld tilstand. Jeg har talt om frygten, så jeg taler om de her mangelbehov, og jeg møder rigtig mange mennesker, som går på jagt hos andre mennesker, efter det, som de mangler og savner, det de engang fik for lidt af. Så måske kender du også til jagten efter ros og anerkendelse hos andre. Ja, det er lidt som at tisse i bukserne. Det er meget rart og lunt lige en overgang, men så begynder det at blive koldt igen, begynder at lugte lidt, og så skal vi på jagt efter noget nyt. Men her prøver vi ligesom at tage det grundene væk, så vi igen kommer tilbage til et slags fundament. L'et i glad. Det står for livsbalance. Fundamentet, det er dig, det er dit liv, og det er måden, du lever dit liv. Og det er også den måde, du ser på dig selv, den måde, du behandler dig selv, prioriterer dig selv, osv. Det er bare vigtigt, at du bygger oven på noget, der er stabilt. Det er ligesom, når du bygger et hus. Du bliver nødt til at bygge oven på noget, der ligesom ikke er påvirket af en masse usikkerhed. Vi kigger på, hvordan forvalter du din energi, meget tid osv. Under det her med livsbalance kigger vi på krop, nervesystem og ro. Der er bare det, at når vi har været i den her kamp, flugt, og til dels, jeg ved ikke om I kender kamp, frys, flugt, tilstande, når vi er meget presset, så kender I måske det, at ligesom dyr, inden for dyreverdenen, at nogle dyr, når de er i fare, så har de brug for at mobilisere kræfter til at kæmpe. Nogle, de har brug for at mobilisere energi og kræfter til at flygte. Og ligesom musen, der bliver fanget af katten, så er der nogle gange, at vi bliver nødt til at overgive os, fordi hverken kamp eller flugt vil bringe os i sikkerhed, og så bliver vi nødt til at lidt gå i død. Det er lidt det samme, der sker i nervesystemet. Det her det er meget, meget forenklet sagt. Men vi kigger på, hvad der sker i din krop, i dit nervesystem. Vi skal have fundet ud af vejen til ro. Jeg sætter ikke alle dem, der kommer hos mig, sender ikke i mindfulness med det samme, fordi vores tilstand af indre uro kan være så høj, at det at blive sat ned i en rolig tilstand faktisk kan øge frygten. Og så håndterer vi det på en anden måde. Men selvkærlighed, selvomsorg, vi kigger på saboterende mønstre og strategier, fordi vi med et usynligt traume har udviklet rigtig mange overlevelsesstrategier. Vi har rigtig mange mønstre med os. Og derfor, hvis du tager et kursus i lær at sætte grænser, så er det med at sætte grænser, det er måske kun en lille brik af hele det store billede. Fordi vi har en hel vifte fuld af mønstre og strategier. Vi kigger lidt på tanker, følelser og adfærd, som er sådan en kognitiv tilgang, hedder det, når vi tager udgangspunkt i tankerne. Vi kigger på skyggearbejde, hvis der er nogen, der kender til det. Rigtig mange af dem, jeg taler med, de har en udbredt indre kritiker, og vi kigger på, hvad dens intentioner egentlig er, eller hvordan vi kan bruge den. Vi kigger på mindset og meget, meget mere. Men som sagt tidligere, der nævnte jeg den her radio, der er en masse knapper, vi kan skrue på. Jeg laver individuelle behandlinger, det gør jeg, fordi vi er alle sammen forskellige. Nogle har flere af en type mønstre, nogle har nogle andre. Derfor mener jeg ikke, at den rette tilgang er, at alle bare skal have samme forløb. Autenticitet. I kan sikkert huske tegningen med de to piger. Vi starter i en oprindelig form, og så forlader vi os selv for at være den tilpassede udgave af os selv. Men faktisk så skal vi lære, at vi skal til at hjem igen. Vi skal til at aflære nogle af de ting, som
egentlig har gjort, at vi fik nogle af de her ting, som vi havde så meget brug for. Og det, jeg skal begynde at aflære, det kan være enormt frygtsomt. Men du skal til at lære dig selv at kende, hvem er du egentlig, når vi begynder at tage masken af. Måske kender I det der med, at hvis nogen folk de spørger, hvordan du har det, så siger du, jeg har det fint. Og inde bagved, der har du det bare alt andet end fint. Inde bagved kan det være, at du græder, men det er så frygtsomt at tydeliggøre eller fortælle, hvordan du har det, fordi det egentlig får os til at fremstå svage. Det er sådan, vi har opfattet det engang. Så det der med at fortælle helt ærligt og oprigtigt, hvordan vi har det, det er ikke tit, vi gør det. Men igen her er der en masse knapper, vi kan skrue på. Men vi skal til at prøve stille og roligt at tage masken af. Igen står der en masse ting, vi kan skrue på. Eksistensberettigelse, selvaccept, selvkendskab. Altså bare det at begynde at indse, at min stræben efter at være perfekt hele tiden, det bringer os ikke noget godt sted hen. I stedet for skal vi til at acceptere, at vi faktisk er mennesker, og mennesker begår fejl. Selvom vi godt ved det op i vores hoved, så ved vores nervesystem det ikke, fordi det er i gang med kamp og flugt, og det er virkelig i gang med at passe på os. Men vi arbejder med imposter-syndrom, frygt, mod, også om noget selvledelse, fordi at vi har været i en tilstand i mange år, hvor vi faktisk har overladt det lidt til andre, hvad der sker i vores liv. Og nu skal vi altså til at tage førersædet i vores eget liv. Vi skal til at lære at være sammen med sårbarheden og med følelserne, fordi det er faktisk der noget af vores power, den ligger, og det er der, hvor vi finder noget af vores kraft og nogle af vores ressourcer. Det sidste, sidste bogstav i glad, det drejer sig om drømmene. Altså det her nye liv, som vi skal til at skabe. Hvis vi ikke ved, hvad vej vi skal bevæge os, så kan vi ikke bevæge os i den rigtige retning. Så den sidste del her i mit koncept, det går ud på, at vi begynder at snakke om, hvad vi drømmer om. Når vi er bæret et usynligt traume, så har vi ikke drømt i mange år, fordi det har drejet sig om at overleve hver dag. Så nogle gange, når jeg spørger nogen ad, hvad drømmer du om, så siger de, det ved jeg ikke. Jeg aner det ikke. Men når vi er nået så vidt i forløbet her, så begynder vi at kunne mærke os selv, fordi vi begynder at komme tilbage igen. Så vi begynder at sætte ord på flere konkrete ting. Hvordan vil vi gerne have det? Hvordan vil vi gerne leve? Og jeg siger, vi bliver nødt til at være realistiske inden for det liv, vi har, men det ved du mere om, end jeg gør. Men det er her, vi kigger på og lægger en plan. Hvilken retning skal vi bevæge os i? Vi begynder at have en føling indad, og når vi kan begynde at føle indad, så kan vi også begynde at mærke, jeg kalder det lidt et kompas. Vi begynder at kunne mærke det kompas, der peger, hvilken retning vi skal bevæge os. Der er en masse knapper, vi kan dreje på. Noget af det er også at sætte os selv fri for vores historie, for de ting, der gør, at vi sidder fast i vores liv. Så det er også en adskillelse. Hvad er det, der ikke skal med på vores videre rejse? Fordi vi har båret på en masse rigtig bøvlede ting i hele vores liv, og vi har simpelthen brug for at sige farvel til noget af det. Og det kan være rigtig svært, når man er alene, fordi man sidder fast i det. Godt. Det jeg lige har delt med jer, det var sådan en meget hurtig gennemgang af de overordnede ting omkring mit koncept. Jeg har vist den her behandlingsmodel, som jeg faktisk har sammensat af al den viden og alle de erfaringer, jeg har gjort mig igennem rigtig mange år. Jeg har talt om grundene, jeg har talt om balancen, den her livsbalance, om at finde tilbage til den, vi var engang, autenticiteten, og også om drømmene. Hvis du ikke gør noget, så overvej lige, hvordan vil dit liv se ud om 1 år? Prøv lige at overveje det. Hvad med dit helbred?
Hvordan vil du have det, hvis du ikke gør noget? Bliv ved med at gøre det samme, som du gør nu. Bliv ved med at sidde fast i det samme, som du gør nu. Hvor bringer det dig hen, hvis det bringer dig nogen steder hen overhovedet? Hvad med relationen til børn, partner, veninder, naboer, kolleger? Hvad lærer du dine børn? Og hvad er egentlig grunden til, at du har set med i dag? Handling skaber resultater. I mange år, der håbede jeg nok, at der kom nogen og reddede mig. For jeg anede simpelthen ikke, hvad der skulle til. Det er nok sådan en ubevidst ting. Men jeg er ked af at sige det. Det kommer ikke til at ske. Fordi vi er ikke selv skyldige i, at vi har det sådan. Men vi har selv ansvaret for at gøre noget ved det. Så det kræver handling og en beslutning om, at nu er nok nok. Jeg håber, du forstår, at det er muligt at få det på en anden måde. Men tit så handler det om at få den rigtige hjælp. Jeg har selv prøvet at få forskellige typer af hjælp, både hos terapeuter og coaches og psykologer. Men de anede ikke, hvad det her det drejede sig om, så jeg fik simpelthen ikke den rigtige hjælp. Jeg skulle desværre komme så vidt, at jeg gik ned med flaget, men der mødte jeg så en, der vidste, hvad det her det drejede sig om. Du skal formentlig gøre noget andet, end det du plejer. Som nævnt tidligere, så havde jeg en lille gave til alle jer, som var med her til sidst. Jeg vil rigtig gerne hjælpe langt flere med at få et langt bedre liv. Og også, at de får ressourcerne til måske at give noget videre til næste generation. Jeg brænder for det her, og jeg vil gerne hjælpe så mange som muligt. Så derfor så tilbyder jeg en gratis session til dig, som har lyttet med i det her webinar, som virkelig ønsker at ændre sin nuværende situation. Altså dig, der er klar til at træffe en beslutning. Dig, der er sat af at have det dårligt. Dig, der er der, hvor du tænker, nu er nok nok. I den her session, der vil vi tale om, hvor du er, hvad du drømmer om, og hvordan du kommer derhen. Og også, hvad der står i vejen. Fordi typisk så er der noget, der står i vejen. Jeg har selv været der. Men så var det svært at bruge pengene, hvis nu pengene kom, hvis nu der kom dårlige tider igen, eller det var svært at prioritere sig selv, når man aldrig har prioriteret sig selv før, eller hvad vil folk tænke om mig, eller hvem er jeg, hvis jeg forandrer mig? Der kan være enormt meget, der står i vejen for egentlig at tage skridtet ud og gøre noget godt for sig selv. Men jeg kan kun sige, det er det hele værd. Er vi et match, så kan vi selvfølgelig også tale om der er nogle af mine produkter, som kunne hjælpe dig med at komme i mål. Så hvordan gør I det så? Jamen, ønsker du en gratis session, så book via et link, jeg lægger i chatten lige om et øjeblik. Du kan også skrive ja tak i en mail. Du er velkommen til at tage et billede af det her, hvis det er noget, du tænker, du vil gemme til noget, eller bruge senere. Du er velkommen til at skrive en mail til mig og skrive ja tak, så skal jeg nok kontakte dig. Jeg vil bestræbe mig på at tale med så mange som muligt af jer, der er klar til at gøre en indsats, fordi der er bare en indsats, der skal til. Og ikke mindst så vil jeg sige tusind tak, fordi I lyttede med. Det betyder mere end I aner. Det betyder meget for mig at få lov til at dele mine budskaber, fordi jeg synes, at det her det er vigtige ting, og alt for mange, de ved for lidt om, hvad det her usynlige traume egentlig går ud på. De ved slet ikke, det eksisterer. Så det er det kendskab, jeg rigtig gerne vil have ud, fordi jeg tror, vi er mange flere, end man umiddelbart tror, der bærer et usynligt traume. Godt. Q&A. Bliv lige hængende her. Jeg skal lige have stoppet for optagelsen, og vi er i et lukket forum, så du skal ikke holde dig tilbage. Måske har du allerede noteret noget. Skal du se, hvor lang tid gælder tilbuddet?
Jamen, indtil jul, så har jeg, så synes jeg, at det er det, jeg gør. Giver det et svar til dig, Susanne? Super. Jeg sætter lige et link ind her. Hvis der skulle være nogen, der ønsker en samtale, så klik ind på det her link, og det forsvinder om lidt, når vi går ud, eller når du logger dig ud af Zoom. Men klik der enten ind nu, hvis du gerne vil være sikker på at vil reservere en samtale, eller som sagt, så er det muligt at skrive en mail til mig. Skal vi se, om jeg kan komme tilbage her. Godt. I kan som sagt også skrive ja tak her, og hvis der er nogen af jer, der følger mig på Facebook, så er jeg også velkommen til at skrive ja tak via en messengerbesked. Men det var det, jeg havde til jer her i optagelsen. Og nu skal jeg lige se, hvordan jeg får lukket den her og får